Okay, se her hvad jeg har modtaget. Tada! Unboxing. En voksmaskine, som jeg skal have afprøvet i den kommende tid. Det glæder mig meget til. Jeg er varm fortæller af voksing. Men first impression, unboxing. Og man kan se, at man får sådan her, jeg ved ikke om man får det som standard, men jeg har været en af dem, der har været tidligt ude med bestillinger. Der får man i hvert fald 2 ekstra kædekassetter med. Ideen er, at man putter kæden ind i denne her kassette. Jeg ved ikke engang, hvordan man skiller den ad, men ja, man drejer den rundt her. Man kan skrue den fra hinanden med nogle skruer her, men det finder jeg ud af alt det her. Men så har man sin kæde, den passer sig ned i voksmaskinen. Så tager man den op og sætter her til at dryppe af, eller når kæden er dryppet af, så kan man sætte den der. Hvad får man med? Et lille velkomstbrev. Reklamesjov. Klistermærke. Og instruktion. Det vender vi tilbage til i en senere video. Tada! Nice! Og her har vi så selve maskinen, endnu en kassette. Et yderligere materiale. Så får man faktisk også en voks med. Så det får man simpelthen med til. Jeg køber jo min egen voks, men jeg kan jo lege med den her voks, man får med. Cyclovox Wax. De sælger også voks, det er nok deres hovedforretningsmodel. Men man får altså sådan en prøveversion med her. Tada! Den ser sådan her ud i maskinen. Så har den en base, som en gummimåtte, man ligesom placerer ting på, så hvis der skulle dryppe voks ved siden af, jamen så falder det ned her. Og når man så putter sin kæde den her, så kan man altså placere den der til at dryppe af. Det øverste her ligner noget, man nemt kan tage af lige og rense. Jeg har ikke rigtig sat mig ind i projektet endnu, eller i den her maskine endnu, men det finder jeg ud af. Strøm. Og denne her passer hertil, så den dypper man sin kæde ned i her. Og så kan man, tror jeg, trykke ind på siden her. Et eller andet system. Nå, den er lige til at tage af. Så kan den dryppe af, og så kan man sætte sin kæde over og sige, nu er det færdig. Vokset, så sætter vi den der til at skal bruge den. Dem her kan man garanteret købe flere af, men ellers så tager man jo bare kæden ud af den her og hænger den op på en krog. Super simpel instruktion, man trykker bare på en knap, ligner det, og så klarer den resten. Ja. Så får vi se, hvordan det virker. Jeg er spændt på det. Tak for nu. Vi vender tilbage.